Husk, hvordan man siger 1, 2, 3, 4 på spansk. Ja. Så I prøver at tælle med mig på spansk. 1, 2, 3, 4. Det er på tide, når du kommer til min dør. Alene tanken, hjertebanken, så er det et godt humør. Og prøv at spørge mig, om jeg skal med dig, næste gang du skal tilbage. Det er på tide, du får at vide, det kan du lige tro jeg skal. Jeg kan lide at gå til fester, gå orkester, og jeg holder allermest af, når jeg spiller cucaracha. Og igen. Jeg kan lide at gå til fester, og jeg holder allermest af, når jeg spiller cucaracha. Muy bien, muy bien. Gracias por este día. Vi ses igen i morgen.